Jeg hedder Rasmus, og jeg er 21 år gammel, og jeg er kokkeelev på Ruths Hotel. Så selvfølgelig er det vigtigt, at vores råvarer de er også lokale, at det ikke hele det kommer ud fra verden. Vi har blandt andet nogle rigtig fine samarbejdspartnere. Piger nede i Tranum, som vi får grønt og andre ting og sager fra. 400 meter fra min bogpæl af, der kan jeg næsten se ud til, hvor min fisk den er fanget. Så lokale råvarer, det er selvfølgelig vigtigt. Vores sæson heroppe, den starter en måned efter sæsonen nede i Frankrig. Så sæsonen nede i Frankrig, blandt andet på de her franske jordbær fra Loire og vores asparges fra Loire, der starter sæsonen lige et par uger før den gør herhjemme i Danmark. Sådan at når sæsonen så herhjemme, så skifter vi over til danske jordbær. Jamen, elevturen, den gav mange ting, og man fik ligesom et klart billede af, hvordan tingene de bliver produceret. Og at det hele det ikke bare kommer direkte fra en lastbil af, men at komme ned og se de her kære franskmænd, der er så passionerede omkring deres håndværk, og hvor meget de virkelig går op i det, og at det faktisk ikke det hele bare er fabriksproduceret, men at de virkelig står og laver et godt stykke håndarbejde. Grunden til, at jeg har valgt at være kokkeelev på Ruths Hotel, det er fordi, jeg hørte egentlig omkring det igennem en kammerat, og han fortalte om alle de her vilde råvarer, de arbejder med. Da jeg hørte om dem, der måtte jeg bare hoppe og se det, og efter en prøvevagt, der var jeg klar på, at det var bare det her, jeg skulle. Men min læretid på Ruths Hotel har helt klart givet mig mere selvtillid i udførelsen af mit arbejde. Overhovedet ikke i tvivl om, at jeg har haft min læretid på Ruths Hotel, det åbner mange døre, og det er helt klart gjort mig sikker om, at jeg skal blive ved med at arbejde som kok. Om jeg kommer tilbage til Skagen, det tænker jeg helt klart, jeg gør. Men hvornår i mit liv det bliver, det ved jeg ikke.